Hey, husk at abonnere og del den her video, ikke også? Ja, sådan der. Ja, ja. Like. Oh yeah, det er så godt med likes. Det er så godt med likes. Oh yeah, og klokker. Ja, godt med likes og klokker. Ja, ja, ja. Husk at dele, like og subscribe og dele den her med dine venner. Min kanal og min video, den skal spredes ud til folket. Husk at dele den her video, like videoen og abonner. Gør det, gør det, gør det. Lige nu, lige nu, lige nu, lige nu, lige nu. I må jo huske på, folkens, at I skal dele den her video, like og abonnere. Det er meget vigtigt, at I gør det. Ja, lige præcis. Synes I ikke også, det er irriterende med de der typer, der hele tiden beder folk om at like, abonnere og subscribe hele tiden? Synes I ikke også det? Jeg ved, hvordan I har det. Okay, shit, der er ved at være en del klokker og likes, og det er ved at blive lidt for meget, tror jeg, sådan. Nej. Hvis du trykker på abonner på klokken, liker og deler den her video, så vil jeg sige som en giraf. Ja. Tryk på abonner og klokken, fordi så kan det måske være, at jeg bliver lidt mere social med de andre YouTubere. Mm. Hvis du giver et like, så kommer der flere tankeskud. Hvis du giver et like, så kommer der flere musikmix. Hvis du giver et like, så kommer der flere Linux-videoer. Jo mere du deler den her video, jo flere kender til Linux. Husk at abonnere. Husk at abonnere. Hvis du trykker abonner og trykker på klokken samtidig, så kan det godt være, at jeg muligvis vil overveje at blive lidt mere social med de andre YouTubere. Måske, måske. Hvordan siger en giraf overhovedet? Folk vil virkelig gøre alting for at komme frem på YouTube. Mm. Ja. Grunden til, at jeg laver den her, er, fordi jeg faktisk ikke gider at sige alt det her i mine videoer. Så nu laver jeg bare den her video, så nu er det ud af verden. Yay. Yeah.